Jeg synes, jeg kan høre noget. Prøv lige at høre. Duk. Men prøv lige at høre min kæde. Ja, den larmer. Utroligt, hvad olie kan gøre, hva'? Den larmer. Synes du? Ja, det gør den da. Ikke i forhold til, hvad den har gjort. Det kan godt være, men den larmer. Jeg skal pisse. Er du så nervøs? Nej. Og så har du slet ikke set, at mit 42 cm styr, det er blevet 4 cm smallere. Har du købt et andet styre? Den røg sgu lige i indkøbskurven, som man siger. Ej, det er et Alus, og det kostede 400 og... Ja, 400 ish. Så er du nede på en 36 nu? Nej, 38. 42 til 38. Wow! Der gled jeg sgu ned. Jeg gled ned. Jeg havde ikke fart nok på. Jeg kommer med nu. Jeg tager den altså lige en gang hernede. Ja. Det er klart. Var det ubehageligt at glide, eller hvad? Ja, det gjorde jeg også den anden gang, vi var til træning. Det har jeg slet ikke prøvet endnu. Nej, men du skal bare køre langsomt nok ned på sort. Ja. Nej, jeg tænker, det kan man selvfølgelig også heroppe, men jeg tænker, det er sjovest. Og det er ikke sjovt, men det er sjovest på sort. Ja, det tænker jeg også. Ups. Der er ikke så langt ned. Nej. Kommer nok under os lige om lidt. Eller over. Jeg tror lige, jeg kører ned og piller kameraet af. Nej, det kommer under.
Ja, men jeg kører lige ned. Og nu går du ned. Ja, jeg piller lige kameraet af, Så bliver jeg bare op. så jeg ikke kører og taber det. Går du ind, eller hvad? Ja.